Hello, is it? Yeah. Yeah, it's so nice. Oh, yeah. So. Yeah. This is a thank you.
Noise. Yeah. Okay. Of course, we're off. Okay. You stay here. Yeah, there. Sådan mærkeligt noget, der foregår. Ja, de var åbne over ved kaninerne. Ja. De var da så heldigvis ikke løbet ud. Det var ikke mange sekunder, der lå ret ned på. Nå, hvad betyder det så, Skyld?